på næb og fjer alle sammen, mens jeg demonstrerer min tapperhed med klippefaldet! Rikard, spurven, der voksede op blandt storke, er tilbage. Woohoo! Så er det endelig i dag! Jeg vil endelig bevise, at jeg har det, der skal til for at føre vores flok hjem. Hej, far. Hvad så? Er han klar til at lede flokken? Flokrådet er nået til enighed. Rikard! Ja! Var nødt til at blive diskvalificeret. Det er vildt uretfærdigt. Jeg har ikke brug for en flok. Gør dig klar til nye eventyr. Se lige det her sted. Jeg har aldrig set noget lignende. Hej. Hvem er I? Vi er rakkerpakket. I skal bringe mig til en stor juvel i morgen, før det høje tårn skygge når pavillonen. Og hvornår er det? Lige inden solnedgang. Kan du fortælle mig om juvelen? Ja, det kan jeg. Hvis du kan følge med. Det her er ikke jeres territorium. Vi kan slå Zamano, og jeg vil hjælpe. Nej, lad være! Det er vores sidste chance. Tid til at gå i krig. Tag dem! Tag juvelerne! Vi er et godt hold. Vi er et hjerte, en sjæl. Yeah!